lidt til Kaba. Og det er fremad! Fordi ikke har god bold her, Kaba. Og derinde! Ja, det er et langt sprint alligevel, Daniel. Det må vi sige. Kaba holder sig på benet. Det er godt lavet af Kaba. Isaksen og Marcondes er der. Isaksen, Marcondes, overlæggeren. Og Evander til sidst. FC Midtjylland. Så er det seneste fem, du tager pokalen og lader til AGF med. Den kan vi godt tage med, tror jeg. Synes jeg, vi skal. Sorry, Kaba kan tage den her chance med. God overlæggering ind til Mabil. Mabil! Evander. Nielsen, der får hættet væk. Vi har tænkt, at du får den. Får ikke ordentligt træk på den. Det kan føre sig hvad som helst, det der. Og det er lige ved. Det kommer der. 1-0. Kaba banker den ind. FC Midtjylland. Havde et forsøg på trænærket. Indlæg 3-0. Kaba stiger til værs igen. Og det her, det er afgørelsen. Det har jeg svært ved at forestille mig andet i FC Midtjyllands. Klar, de er opmærksomme på den midtjyske kaptajn, men så er der andre, der er klar. Og de er decideret uheldige her. Kaba og Kumbani med ikke at komme foran med 1-0. De har været tæt på mange gange nu. Ja. Igen et godt spark. Svirtjenko frem. Kaba. Var det godt lavet. Er det en god redning fra Milic. Lav tempo. Indlægget kommer fra Dyr. Og hvad så der? Kaba. Milic. Ja, Kaba har terroriseret Sønderjyskes forsvar hele dagen. Virker næsten bange for ham. Og igen må de bare takke sig for at have en rigtig god keeper i Sebastian Milic. Ja, tror jeg. Nej, han rørte den ikke engang. Sekvensen her er udmærket, som han får strappet bolden videre. Evander, så er der plads til højre. Her kommer Kaba! Yeah. Sådan! Sory Kaba! Den dyrt indkøbte mand med sit første mål for Midtjylland. Og ulven hyler igen i Herning. Kaba aktira. Entasvir! Den kurt Sory Kaba. Ti men Amadou Diawara. Momkon Hadi. Momkon Hadi. Momkon Hadi Kaba! Kaba balata for awal. ممتازة كورة أمادو ديوارا يضع سوري كابا يراوغ الحارس أدريا ويلقى طريقة